Ja, en håndspredte. Jeg fører. Det var for fedt. Ja, det er for fedt. Det går ikke. Der skal lidt mere gas på. Og så, det var jo stadig de gamle. Nej, det er alt for meget. på den her. Den går ikke. Der råber jo tit så moderne. Nej, det er også. Det står vist lige, tror jeg. Vi skal jo endelig blive udsat på grund af regn. Begge siger, at begge Det er for lidt. Det flotteste, det er jo forhjulene ud over kanten. Ja, det må være vinder. Ja, det må være sådan. Forhjulene ud over kanten. Slå op der lige, det var ikke engang nok. Det er hjemme. Godt. Stop! Ja. Det er for lidt. Det er for lidt. Og blive ved med at skubbe og lidt mere. Ja. Der er den. Nej, det er for meget. Er det for meget? Jeg har kørt en indlife. Ja, det må vi sige. Altså, jeg synes, at han var... Ja.